God søndag, så er jeg oppe igen. Ved at uploade sidste. Lige kigge på min airline-sim, mens jeg lufter ud. Så jeg lader sådan sædet her. Det er hvad jeg skal bruge min sommer til. Så betale 4 gange 1900 kroner. Og så en ekstra gang til gods skal jeg betale over 5000. Så det er min penge. Det var min penge til lommepenge, mad og lommepenge til sommer. Så man altså sådan er det, have gæld desværre. Så jeg vil lige tage min jakke på. Kig på mit airline. Lige logge på. Så. Så er det helt skæv. Det er også lige meget. Lad os nu bare komme videre. Jeg skal lige så lægge mig ned i min seng. Det er den her server, der aldrig lukker der. Den flyver ikke nu, fordi det flyver først 2 om eftermiddagen min tid. Men lad mig lige få lov til at lægge mig. Så ellers må jeg droppe. Jeg har ikke overskud til at spille det her spil, fordi det tager så mange timer hver dag. Der er de der flight planes og sådan noget. Jeg er i gang med alt det andet. Jeg læser om alt, skal læse om alle de andre der. Den her passer sig selv. Det er sødt, der skal betale. Skal jeg betale her igen på tirsdag? Skal jeg betale ugepenge igen der? 2,6 millioner, men der er jo snart 5 millioner. Men lad bare være, lad os lige kigge igennem. Så det ser i hvert fald ikke godt ud, den her. Det er den der til Darwin, der er nærmest 0. Så der kan altså ikke flyve dernede. Minus 10.000. Så det kan altså ikke, det der man kan flyve. Flyver en gang om ugen. Jeg kan flyve op til det der Seoul. Der er ikke nogen grund til at begynde at flyve nogle ruter.
Der er ikke over på slet hele den der, fordi... Hvor slet... Alt det der, den grund gør ikke begynde at flyve nogle ruter, der giver fast underskud. Så det kan også flyve, forsøg at flyve der. Jeg kan også sætte den ind i Dallas. Jeg kan lige lukke Darwin ned. Og luk det der Port Papadukonea. Så Atlanta kan væk, det er en level 10. De kan ikke flyve til level 10 lufthavn. Boys. Så lad os lave en Dallas. Dallas boys. Se, der er allerede nu. Det er altså ikke lidt ikke næsæt, der er allerede optaget slots her. I Dallas. Så er altså ikke næsæt på Servant Boys Dallas. Og hæver lige 10%. Sådan der. Mangler West Palm Beach. Men lad os lige tage en hvis større by, hvis der er en. Victoria. Jamen, jeg kan også flyve op til Canada. Montreal derop.
Ja, Montreal, Trudeau. Prøv at tage det op. Jeg kan bare ikke finde det, skal det, fordi jeg ikke er vågen nu. Mexico, Milwaukee, Montreal, UL. Må lige sende den, der er nemlig to skæmmer. Må lige dække den, sikkert. UL, jo, det er den. Så bliver slet der. Og så retur. Yes, 2.500. Kan den sagtens. Jeg må lige koncentrere sig om mit Dallas, er jo min hop. Så jeg brugte alt for meget tid på, så der er en anden en, der er ved at bygge et netværk op der også. Så se, der er en, der er 301 det der, jeg har det ham der 800 afgang. Det er ham, der begynder der. Så han bliver bare ved med at udvide hele tiden. Så han har flere tusind afgange, og så bliver det samme igen.
Det er ham der, som er nødt til at, at bruge lidt tid på det der, mens der er nogle ruter. Men han har sådan nogle små nogle. Nej, nu begynder at få nogle større nogle. Jeg begynder at læse lige spørgsmål. Laver han lavet en masse mindre her, så laver han større. Så det er også sådan nogenlunde, jeg skal. Lad os lige kigge, kigge igennem igen. Så må bruge noget tid på Dallas, Guam, Manila der. Så det er den, der flyver rundt der. Guam, Manila og Taiwan. Så ellers må droppe de her fly. Der er Taiwan her, men det gør den som bamske kun. Jeg gør den en gang om ugen. Så lad den være der. Fukukura der, den er fyldt der helt op. Så koster jeg pludselig ikke flyt, så er det lige meget. Jeg skal ikke stå og lave underskud. Ej, eller nu er. Så må jeg komme til at lave åndssvagt, fordi jeg må gøre det mere stille og roligt, fordi jeg stresser. Fukukura. Guam Fukukura. Det skal den fredag. Så
Så det er den der lille. Til St. Martin, kan det i hvert fald ikke lige den der. St. Martin. Der er der også slettet to af dem. Der var en anden en, der gav så meget der. Den der til Antigua. Så vil jeg godt rette den. Så den ikke står og høvler minus penge hele tiden. Antigua, den flyver så op. Flyver så tre gange om ugen der. Så må koncentrere mig om min min Dallas hop her, det giver så underskud, den er lidt, den er nummer 15, så må jeg lige slet nogen afgang. Så flyver den bare tre gange om ugen, så må jeg flyve et andet sted. Den flyver tre gange om ugen der. Så må jeg finde et andet sted. Så må jeg lige kigge på en anden dag. Så der er også problemer med den der. Nej, nu er den fyldt op der, Havana, men det er overgang at kigge på det nu. Den der er der også. Det er den der fra Aquilia dernede, det er nummer 17. Så må jeg lige sådan kun flyve tre gange om ugen. Så jeg kan godt tænke mig et større fly, et Boeing 767 eller sådan noget, så jeg kan flyve til London. Men altså, står skal betale 2 millioner på tirsdag, så det er altså ikke god idé at bruge aller sidste penge. Må lige se, hvad der er der. 2,8 millioner starter her. De starter her midt på timer her. Så kommer nogle penge i kassen der. Så
om, og det er sådan en der, man skal have sådan en der lang række. Så der er en der til 2,9 millioner. 5 kunne godt tage sådan en 2,9. 5 år gammel der. Skal vi lege sådan en, der sker noget nyt. Så er vi 1,8 millioner tilbage. Så vi har London, Heathrow, Paris. Europe. Jeg havde været ikke, men har vi nu. Og hvis man er København. Så Paris, Amsterdam, Frankfurt eller et eller andet. Germany, Frankfurt. Så Amsterdam, Nederland. Og så Paris. Sådan der, så må vi lige vente, sådan som man byder på en Boeing 767. Må lige kigge på den anden der. Min Ganges. Så jeg stiger til næsten nummer 2. 2 i Delhi der. Jeg har lavet en flyplan til en af de der fly, jeg vandt. Jeg lader en til Dale, ikke til Dubai, gjorde. Lad os lige kigge dem igennem. Se, det var den her, der var forskellige problemer med. Jeg har ikke overskud lige nu til at slås med den. Der er nogle problemer med den der flyplan her. Så af en eller anden grund vil den ikke flyve derop, men nu må lige kigge op til slet hele den der. Nej, må lige vente. Fordi den loader her, den er ikke begyndt at flyve nu. Det der Delhi og Chennai skulle så nok slet sig. Ja, nu flyver to, så lader jeg droppe det der Chennai. Det giver ikke noget. Så er min liste, eller må jeg glemme det, så må vi kigge på min liste, Delhi, Chennai, hvis vi giver det en minus. Og så får den slettet der.